Det er næsten en selvfølgelighed for Arken Museum for Moderne Kunst og kunstner Martin Bigum at tage hinanden i hænderne og i fællesskab kaste lys på ikke alene Martin Bigums værker, men også lidt af hans opvækst på Vestegnen. Først og fremmest så er Martin Bigum en fantastisk kunstner. Det er grunden til, at vi viser ham. Så er det næste, det er, at han er faktisk også fra Brøndby. Og han er lokal kunstner også, selvfølgelig. Og Arken fejrer 20-års jubilæum i år. Hvad kunne være mere nærliggende end at vise en udstilling med en af Danmarks mest elskede, mest berømte og mest fantastiske kunstnere fra vores eget lokale miljø. Så det er helt indlysende. Det er derfor, vi gør det. Udstillingen på Arken her, det første store år, man kommer ind i, er fuld af inspirationer fra da jeg var barn. Ting, hvor jeg tænkte, der er der saft og kraft i det her. Gav videre, om jeg ikke kommer til at bruge essensen af det en dag. Altså, der er udstillet tegneserier fra dengang. Man lå og læste på gulvtæpperne af alle børn. Der er udstillet DSB's togplakater, som var oppe på Brøndby Strand station. Der er ret mange ting fra min barndom, der med. Og det sat i spænd med, at jeg som barn så Brøndby Strandplænen blive opført ned fra vores parcelhus. Det har jeg efter mange år fundet ud af, har haft, altså det er en del af en smeltedigel for mig, som en, der har valgt at vie mit liv til at stå og male malerier dag for dag. Man kan tage kunstneren ud og væk fra Vestegnen, men kan man tage Vestegnen væk og ud af kunstneren? Der var ikke rigtig noget kunst syd for København. Min mor kunne være blevet kunstner, så jeg er vokset op med, at der var, altså hun malede om søndagen, og der var også, vi havde en kalender for Brugsen, hvor at der var kunst på og sådan nogle ting. Men altså, man skulle ligesom selv suge kunsten til sig, så at sige. Og så i 1983 flyttede vi ind til København, og der oplevede jeg, at allerede på første dag i skolen på Østerbortet Gymnasium, at der var en smuk pige, der sagde til mig, jamen kommer du fra Brøndby? Det ligner du ikke en, der gør. Og så tænkte jeg, okay, hvad var det lige for en fordom? Hvad kommer der til at ske nu? I nogle år, der undlod jeg så at fortælle det, for jeg tænkte, hvad er det for nogle forestillinger, folk har? Fordi det, jeg oplevede, det var jo en barndom, hvor at nok var der visse betonbyer herude, et bydele, men der er jo altid mennesker med fantasi, egen vilje, udsyn og sådan nogle ting i et hvert hjem. Og det, jeg oplevede, det var, jeg er glad for at være vokset op med, at der er en bred palet i forhold til, at der findes lige så mange verdener, som der er mennesker. Hvis der har en kunstnerisk spændende essens, som man ikke helt kan sætte fingeren på, hvis det kan føre til spændende malede scenerier, så er jeg med på den. Og der kan man sige, der har jeg oplevet, at ret mange kunstnere fra København har langt større filter på. Det er den store nostalgipalette og brede pensel af sanselige oplevelser, der fra den 3. september venter på sine gæster. Når publikum kommer på den her Martin Bigum-udstilling, så vil de kunne more sig. De vil kunne se referencer til deres egen tilværelse. De vil kunne se noget, selvfølgelig, fra Københavns Vestegn. Det er klart, det som er med til at give Vestegn en særlig identitet. Men de vil også kunne få nogle personlige referencer, noget de selv kan huske, som de måske har læst som børn, eller læst op for deres børn. Bigums billeder finder ind i hver enkelt besøgendes egen virkelighed. Noget af det, som jeg synes, der virkelig adskiller Martin Bigums kunst fra det, som andre danske kunstnere laver, det er, at han er en kæmpestor fortæller. Han vil rigtig gerne, at vi har mulighed for at træde med ind i hans værker og ind i hans verden. Han vil være i dialog med os, og derfor så maler han de her figurative motiver, har gjort siden slutningen af 80'erne, som er fulde af fortællinger og gåder til os. I modsætning til mange andre udstillinger, hvor en bestemt periode af kunstnerens værker og tanker bliver belyst, er der her tale om alt fra den første til den nyeste periode. Det forløb, som er bygget op igennem udstillingen, er meget kronologisk. Det starter fra Martin Bigums barndom og helt op til den allernyeste maleriserie, han har lavet, der hedder The Ocean, eller Havet. Og der er rigtig mange værker på udstillingen. Nogle
vil mange kunne genkende som en slags greatest hits, kunne man næsten sige. Hvorimod andre har det været vigtigt at få med, netop fordi de ikke har været vist før, eller kun meget sjældent. Vi har også sendt værker ind fra udlandet af samme grund. Den udstilling, jeg har lavet her, er helt klart en greatest hits, men med en masse instrumentalnummer på, som lige pludselig bryder billedet af, at vi kun skal forholde os til hitsene. Der er en masse ting, som også er udefinerbare her. Altså, der er nogle ting, hvor der lige pludselig er absolut ro, hvis man synes, min maleri råber lige vel meget. Og så vil jeg sige, at med til den her greatest hits, hører der så også en stor bog med alle mulige ting fra 70'erne og 80'erne, man kan forholde sig til, hvor man kan tænke, gud, jeg kan godt huske det og det og det. Ej, hvor skægt. Nå, okay. Det har simpelthen inspireret ham som kunstner. Måske ikke direkte synligt i malerier, men fordi det var der. Nu vi er ved begrebet tid, så er alder ingen hindring for at opleve Martin Bigums billeder. Jeg håber, du tager din søn på 7 år herned, og også gerne, hvis du kender en på 93, eller en på 49, eller en på 33, fordi altså, jeg har altid haft et bredt sigte med min kunst. Jeg vil gerne have, at den når ud til folk og taler, fordi jeg ved, at det, der er essensen inde i billedet, er selverfaret. Så jeg ved, at jeg kan stå inden for det, og at jeg har taget 3-4-5 uger om at male hvert maleri. Og at det er fordi, at der er noget på hjertet, som jeg ikke aner, hvad er, men måske kan du bruge den vision eller det syn, som et maleri dybest set er. Det er det, maleri er for mig, det syn. Altså, det er jo sådan, at Bigum tager udgangspunkt i tegneserier og trivialbilleder og alle mulige billeder fra vores fælles billedkultur, som børn jo altså også ser. Altså, der er jo her, der er jo Snehvide, og der er Anders And, og der er referencer til kunsten i Frankrig i 1800-tallet. Der er alle mulige gode grunde til at tage børn med herned. De vil få en fantastisk oplevelse. Rigtig mange steder, hvor navnet Martin Bigum bliver nævnt, finder man også ordet autodidakt. Spørgsmålet er, om denne markat er en gave eller en forhindring. Jeg søgte ind på Kunstakademiet i København inde på Kongens Nytorv i 1988-89 og kom ikke ind. Og der tænkte jeg, okay, så tager jeg vejen udenom. Og det har både været en force og en ulempe. Altså, jeg er ikke en del af Kunstakademiets miljø. Men det har også gjort, at jeg kunne måske fuldstændig køre min egen vej. Og det har også gjort, at min tegne- og malestil er bevaret intakt, fordi den ikke er blevet, man kan sige, bombarderet af en professor. Ikke? Så det, der er min svaghed, er måske også min styrke. Altså, at jeg ikke kom på akademiet. Skulle det mod forventningen ikke være nok med udstillingen i sig selv, er der også mulighed for at få Martin Bigum endnu tættere på. Jeg kommer til at holde nogle foredrag hernede om, hvad der var af kunst syd for København i 70'erne, og hvad der bestemt ikke var af kunst. Og det er lidt af en tidsrejse, hvor man kan sige, at jeg omfavner min fortid. Og der er både noget at grine af og noget at klø sig i skægget over. Og så er der en pause, og så viser jeg en 45 minutters tid min egen maleri og fortæller om bevæggrundene for hver maleri. Vi laver omvisninger med Martin Bigum. Han laver store foredrag. De er ekstremt populære. Nogle af dem er allerede overtegnet. På et tidspunkt, vi har jo 300 pladser i vores koncertsal. På et tidspunkt kom der 500 mennesker, og vi hører ham, 200 mennesker måtte gå kede af det herfra. Vi havde ikke drømt om, at så mange mennesker ville komme, men så dublerede vi selvfølgelig foredraget, så endnu flere kunne komme og opleve Martin Bigum. Han er en fantastisk foredragsholder, og man ser en hel masse billeder, som man morer sig over og glæder sig over og lærer noget af. Kom ind, kom alle, og god fornøjelse. Så gik det op for mig, men lidt. Jeg er jo selv en del af en samtidskunst.